Ja, vi er inde på Atomcraft lige nu, og den er mega fed, og ja. Ja, Metro Diamond, vi har selv fundet den. Og totalt fed den her server, og ja. Nå ja, faktisk. Nå, ja, det her er så vores hus. Vi skal snart lave en faction ud af vores hus, men vi har ikke lige fundet ud af, hvordan vi gør nu. Det snakker jeg, når jeg kommer i skole igen. Men ja. Jeg skal nok ikke lige gå i vores farm, så... Vi havde tænkt os at gå ind på alle mulige andre server, men det gør vi ikke alligevel, fordi ja. Den er i hvert fald god. Ja, den her server den er god, og vi har mega mange ting, men vi skal passe på, når vi er inde på serveren, fordi der er noget, der hedder killers deroppe. Og de kan godt finde på at nakke os måske. Det er det, vi kalder en faction. Så det er det, vi skal have? Ja. Det er det, vi prøver på. Men, og... ja... der. Ja, men... Og så ser jeg... Jeg skal lige se mine ting. Hvad sker der? Kan ikke åbne min kiste. Nå, okay. Jeg håber, I kommer til at se mange af episoderne på min... På vores episode. På YouTube. Vi kommer i mange server, ja. Ja, vi skal nok... Vi lover, at vi kommer ind i flere servere end kun den her. Det skal vi nok love jer. Kan du også skrive i kommentarer på YouTube bag, hvilke server I synes, vi skal komme på? Ja, det kan jeg jo godt. Så kan I skrive til mig også. Og husk, vi er danskere, så I skriv det helst på dansk. Så... Hvis I dansker, så vil vi ikke have noget med at gøre. Ja. Det er så vores fælleskiste, det her. Der har vi et stykke obsidian. Prøv lige at vente. Jeg skal lige skrive noget. Spawn. Henter lige alle mine ting. Og kommer det i min kiste. Hvis de gør det bøf, det smager rigtig godt. Ja. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig smager det godt. Vandmelon smager bedre. Ja, okay. Nu lukker jeg den her. Men det gør kage deroppe. Jamen... Altså... Og så skal vi lige en masse ting på episoderne, og... Jeg håber, I får meget godt ud af dem. Ja, jeg håber, I får noget ud af de film, I ser. Og ja. Skal vi ikke lige hakke noget træ og så slut, venner? Tilbage lige til mig. Altså, jeg er lige ude på skovetur. Ja, men kan I ikke lige tilbage til mig? Hvorfor? Så kan vi sige farvel til alle. Men det er allerede slut. Nej. Ikke helt. Den her bliver kort, for jeg skal snart i bad. Ja. Jeg skal jo snart til lige at have lidt cola. Ja, jeg skal snart til at have... Jeg skal tage en halv million kroner. Jeg vil snart i lotto. Nej, du skal ikke have kroner. Du har ikke nogen penge. Jo, han har faktisk over 3.000 kroner. Ej, jeg har 5.000. Hey. Hvad? Men i hvert fald, den her server, den kommer I til at kigge inde på mest. Fordi det er vores yndlings, den spiller vi på mest. Bare lige så I ved det. Nu lukker jeg den. Vi går lige ind i huset, og så siger vi farvel. Ja. Jeg har et vildere lige. Ja. Kom alle sammen herhen. Ja. Jeg har et problem med det. Så siger vi hej. Hej YouTube. Vi kommer til at lave længere episoder, men jeg håber, I får godt ud af den. Ja, vi ses YouTube. Ses. Jeg håber, at det går nu. Hej.